God dag alle sammen og velkommen til endnu et afsnit af Project Casa Road to LMP1. Vi er at finde på på Nürburgring, og som I kan se, så lige nu så er det solskin, men som jeg lige så godt kan afsløre nu, det var ikke ved, og derfor så får jeg kun lov til at se en omgang af den her kvalifikation, og det gør I simpelthen fordi, at det var den eneste omgang jeg fik sat, eller hvor jeg rent faktisk fik sat en tid. Og ja, det er lidt uheldigt, men I vil se lige om lidt hvorfor. Og hvis I kan... Hvis ikke I allerede kan gætte det ud fra overskriften, fordi at titlen på den, det, på den her video, det er Åh nej ikke igen. Og Åh nej ikke igen, det er simpelthen fordi, at igen bliver jeg ramt af det her, der også skete på Road America. Hvor at hver eneste gang, jeg kører ud på kollektionen, så skiftede vejret simpelthen. Og så kørte jeg ind for at få skiftet til det så dæk, der nu passede til det vejr, der nu var der. Og så skiftede det igen. Som I kan se, så startede det i solskin, men nu begynder der at komme dråber på, og ja, jeg kan godt afsløre, at inden jeg kommer rundt på den her omgang, jamen så er det så vådt, at det sådan set egentlig ikke kan lade sig gøre rigtigt at køre. Hvilket er pokkers uheldigt, men det er nu engang sådan, som det er, og selvom at det hjælper da ikke ret meget på vores mesterskabschancer, det gør det heller ikke, at bilen stadigvæk er pokkers langsom, og ja. Jeg har prøvet at rette lidt på nogle ting og sådan noget, og alt det her. Og ja, der kommer jeg oven i købet uden for banen, det havde jeg helt glemt. Fordi jeg vil sige, den her tid overhovedet ikke tæller. Så jeg fik faktisk ikke sat nogen tid, der talte, men ja. I skal ikke snydes, nu får I den her omgang alligevel, og så må vi så se, hvordan og hvorledes løbet kommer til at gå. Et eller andet sted, så har jeg ikke de store forventninger til løbet. Hvilket faktisk er lidt skidt, fordi jeg fik ikke nogen point med for første løb på Monza, så jeg skal til at have skrabet nogle point sammen, hvis jeg skal vinde det her mesterskab. Ellers så regner jeg med at sætte sværhedsgraden ned, og så jeg har sagt det 1 milliard gange, men jeg skal have kigget på det stik der, fordi, eller controller, fordi det kan ikke passe, at det bliver ved med at være sådan, men det var for sent at gøre noget nu har jeg optaget det her, så nu vil vi bare se, hvordan og hvorledes det kommer til at gå, men ja. Som I kan se allerede nu, så er det ved at være så voldsomt, at det ikke rigtig kan bruges til noget. Hvilket også er derfor, vi springer lige direkte til solskinden og ind til første løb, hvor I starter som nummer 20. Surprise, surprise, når jeg kan sætte nogen tid, men ja. Så må vi så se, om jeg kan gøre noget her. Umiddelbart så får jeg en rimelig okay start og kommer op på en 17 plads. Men jeg ramler lidt sammen med ham foran, men det lykkedes mig alligevel at komme op på 16. pladsen, men det tager lidt noget tid, og jeg kommer skidt igennem det første sving, så nu kommer de drønende forbi mig igen. Jeg er nede på 18. pladsen, og jeg kan lige så godt afsløre mig det samme. Jeg kan ikke rigtig få det til at passe, at det skal være sådan, fordi at jeg har været inde og rette lidt på hvad hedder det, på det med gearkassen, men jeg må jo bare gøre det en gang til for at se, om jeg kan hente det sidste der. Den her sektor, den er rimelig god ved mig, så der henter jeg en del placeringer. Som I kan se lige nu, så er jeg oppe på 12. pladsen, og det, der skulle være plads til forbedringer, men nu må vi så se, om det kan lade sig gøre. Umiddelbart så trækker de fra mig her, og jeg taber en enkelt placering, men den burde jeg kunne hente hernede i den her svingkombination. Men det gør jeg op, men jeg ramler desværre sammen med den forankørende der, for det var altså lidt uheldigt, og så var jeg inde og glide af på min holdkammerat. Så man kan ikke rigtig ligefrem sige, at det her, det var den mest flotte kørsel, så at sige. Så kommer jeg herned i den her i det her 180 grader svinger, der kommer jeg også til at puffe dagen, så der kommer jeg også til at kommer jeg også dårligt igennem, hvilket er rigtig skidt, fordi den her bakke her, den er lige så ond ved mig som bakken på Watkins Glen. Altså det er fuldstændig umuligt at lige henter helt vildt meget ind på mig her og drønner forbi mig. Så det er meget uheldigt, men jeg er der trods alt at finde på en 11. plads. Så må vi så se, om jeg kan gøre det bedre, eller hvad jeg kan. Jeg tvivler lidt, fordi nu kommer der igen en lang side, og der kommer igen en bak, og det ser ud som om, det er det, der gør rigtig ondt på mig. Jeg begynder også at køre zigzag lidt, for at se, om jeg kan holde dem bag ved mig, men som I kan se, så lykkes det ikke rigtigt, fordi nu er jeg nede på 13. pladsen igen. Og der kommer jeg så lige til at komme op og ramme en bagved, hvor det er min holdkammerat. Det er desværre bange for, at det var, men sådan kan det nu engang. Eller sådan kan det jo gå en gang imellem. Men i hvert fald, jeg er på vej igennem sidste sving, og på vej ud på det, der så må blive sidste omgang. Fordi at ligesom på Monza, så er omgangene på
Nürburgring så lange, at det ikke kan betale sig, og, eller jeg, ikke, jeg simpelthen ikke kan nå at køre mere end to omgange i nogle af løbene. Jeg slet ikke i det første her, fordi det er jo kun 3 minutter. Man kunne så se ud på langsiden, og der blev jeg hentet af et par gutter her, men dem er jeg lige op bagved her i løbet, eller hernede i svingkombinationen. Jeg faldt ned til 14. pladsen, men nu er jeg så tilbage på 13. pladsen, og skal jeg op på 12. pladsen også? Det kunne jeg godt, eller det kom jeg sådan set, men ikke på den mest pæne med måde, fordi at den med at skubbe ham rundt, men ja, jeg kan lige så godt afsløre, at jeg var meget træt af det på det her tidspunkt, og det ville jeg kunne se i løb 2. Fordi det her, altså, det er bare frustrerende, at man sidder med et eller andet, og man kan mærke, at der er et eller andet galt, men man ved ikke, hvad det er. Og jeg har det også lidt sådan, at den ekstra controller, jeg har, den er helt ny, den er aldrig nogensinde blevet brugt, så hvis det nu ikke er controlleren, jamen så vil jeg da have det skidt med at pakke den ud, bare på grund af det, men det kan være, at jeg bliver nødt til det. Men lige nu så er jeg i hvert fald på 12. pladsen, og det ville være fint nok sådan rent løbsmæssigt, hvis jeg kunne få den med hjem, men ikke mesterskabsmæssigt, fordi der er det jo helt håbløst. Det kan jeg så heller ikke, for der falder jeg ned på 13. pladsen, og højst sandsynligt også længere ned, hvis ikke jeg passer på. Ja, 14. pladsen. Kan jeg så komme forbi ham? Ikke lige der, men det kan være, at jeg kan bremse forbi ham ned i det næste sving. Men så har vi bare det problem med, at han kommer ud på langsiden. Jeg kan ikke engang komme forbi ham, så det er noget, det er noget værre møje. Så skal jeg simpelthen bare se mig på. Det kunne jeg så heller ikke, for der kom 5. pladsen, og 15. pladsen og 16. pladsen. Skal vi længere ned? Det skal vi nok højst sandsynligt, fordi jeg lurer mig, om jeg ikke kommer til at bremse forkert heroppe. 17. pladsen røg jeg lige ned på. Nej, det gik okay igennem chikanen. Hopper jeg op på 15. pladsen igen, så må vi så se, om jeg kan holde den, eller om jeg skal ned på 16. pladsen igen. Umiddelbart så kan det godt ske, at jeg får lov til at holde den her 15. plads. Hvilket jo et eller andet sted ville være godkendt, men så alligevel ikke, fordi jeg er så langt efter i mesterskabet, at jeg godt kunne bruge nogle point. Men det blev til 15. pladsen, og ja. Lad os bare sige, det bliver op ad bakke med at vinde det her mesterskab, men der kan jo ske mirakler. Som jeg gjorde sidste gang, så eller i LMP3-mesterskabet, dengang det så sort ud, så satte jeg den en sværhedsgrad ned. Det agter jeg også at gøre den her gang, så må vi så se, om det er nok. Og hvis ikke, jamen så ved jeg ikke, at jeg bare skal stoppe serien, hvis ikke jeg bliver LMP2-mester. Der går jeg alligevel ikke så lang tid inden, at Project Cars 2 kommer. Men ja, nu må vi så se, hvad der sker, fordi det kan jeg jo stadig, jeg kan stadig ikke nå at vente, men så skal jeg godt nok op inden lidt samtlige løb, og det kan godt gå hen og blive lidt svært, medmindre jeg får løst det her hastighedsproblem, fordi som I kan se, de drøner bare lige forbi mig, og det er som om jeg står stille. Og så hjælper det heller ikke ret meget, at jeg er så svinsk lige at banke ind i siden på en der. Det er da godt nok heldigt, at der ikke skete noget med bilen. Jeg kører med skader på, så det er egentlig rimelig holdbart, at der ikke skete noget med bilerne, men lidt heldig har man lov hver en gang imellem. Det kan man også se, at lige nu så er jeg oppe på 16. pladsen, og kan jeg tage et par placeringer mere, det kan jeg måske. Nej, ikke lige første omgang i hvert fald. Nu kan vi se, hvad det sker, når vi kommer ned til den svingkombination, der er hernede. Hvor jeg har hentet en del placeringer, men jeg tror måske, de var for langt foran. Nej, vi prøver at dykke ind under her og 13. pladsen. Men så rammer jeg fuldstændig forkert og skubber en rundt, og så er jeg nede på 16. pladsen. Jo, det havde nok ellers været min chance, hvis jeg kunne have taget det sving sådan forholdsvis rent. Men det, så meget skulle heller ikke være på min side. Fordi 16. pladsen, altså lurer mig, om ikke de kommer noget bagfra, men nu må vi lige se, jeg er rimelig tæt på dem her op foran, men det kan, så det kan være, at jeg kan få bare en lille smule drift. Jeg har et eller andet, jeg har en eller anden idé om, at når det er så skidt her, så er det altid godt lige at få lidt drift af de andre, selvom det kan måske i virkeligheden være ligegyldigt. Vi kan også se, at de trækker rigtig langt frem og op ad bakken, og nu her, inden vi skal tage ud på det vi kan kalde baglangsiden et eller andet sted, selvom at den er jo egentlig forholdsvis tæt på startmål langsiden, jamen så er jeg allerede langt bagud, og jeg har nummer 17 lige bag ved mig, så må det ikke han få trukket forbi her lige om lidt. Det skulle da i hvert fald ikke undre mig, jo, han kom lige der. Men jeg burde så kunne udbremse ham her i chikanen. Det kunne jeg også, og jeg kommer forholdsvis tæt på ham den anden, men så kører jeg ud i græsset, jeg ved ikke hvad det er, jeg har gang i. Eller jo, det ved jeg godt, jeg har tabt fuldstændig motivationen, jeg synes det var rigtig træls det her, fordi at Nürburgring det plejer at være en af de baner, jeg har forholdsvis meget styr på, og så er det rigtig frustrerende, at det ikke fungerer, hvilket man nok kan se, nu begynder jeg at køre og zigzag og satser på, at hvis der er nogen, der prøver på at overhale mig, der så rammer dem.
Selvom det hører jo ingen steder hjemme, men altså, det var bare mine frustrationer, fordi jeg var meget frustreret på det her tidspunkt. Det var ikke sjovt. Jeg var faktisk på vej til at tabe dem, eller på vej til at sige, nu tager jeg mesterskabet, og så stopper vi den her, for jeg gider ikke mere. Men ja, jeg har optaget de to sidste afsnit, så jeg kan godt afsløre, at der kommer mere serien end det her. Men hvordan det så kommer til at gå, jamen det må I jo så se. Det kunne jo godt være, at der var en løsning på det hele, men det ved man jo aldrig. Men i hvert fald, jeg nærmer mig afslutningen på det her, og det ser ud som om, jeg måske kan hive en 17. plads hjem, fordi der er et godt stort forspring ned til ham bagved. Men nu kommer vi så til gengæld hen til den her trælse bakke, hvor de henter rigtig meget ind på mig, og han har også hentet lidt på mig her i indbremsningen. Der var jeg ikke så hurtig ude af, eller lige så god med nedbremsningen, så det er lidt øv, men vi må se, hvordan overledes det kommer til at gå, om jeg kan holde ham bag ved mig, fordi hvis jeg kan det, jamen så kan det godt være, at jeg kan hente den her 17. plads. Ikke at den 17. plads er noget at råbe hurra for dem, men han kom så op på siden af mig og fik mig skubbet banen. Det er da også fantastisk. Ja. Jeg ved godt, den ikke tæller den omgang, men det er så faktisk ikke rigtig min skyld. Men ja, jeg kører zigzagger igen for at se, om jeg kan holde ham bag ved mig, men jeg tvivler godt nok, fordi at, ja, de er bare hurtigere end mig, det må jeg bare konstatere, og så må jeg bare håbe, at jeg kan gøre bare et eller andet i det næste løb, fordi altså i første omgang, lige nu så står den på på 55, mener jeg, der er i sværhedsgrad, så tror jeg, i første omgang, der sætter jeg den ned på 50, og så må vi se, hvordan overledes det kommer til at gå. Ja, se, der blev jeg så lige overhalet, og så banker vi da også lige ind i ham. Kan vi køre forbi ham på den front? Det kan vi nok ikke. Nej, han er allerede i gang igen, så det duede ikke. Så ja, endnu et skodløb her i serien, men dem skal der jo være plads til. Det er jo ikke bare en serie, hvor jeg skal have lov til at gå ind og vinde det hele, men i hvert fald, jeg vil bare sige tak, fordi I så med. Jeg håber, at I vil se med en anden gang, og så håber jeg godt nok, at vi snart kan få nogle sejre på nogle sejre på bordet, fordi det her, det går virkelig ikke. Altså, jeg skal jo til at vende den rundt, ligesom jeg gjorde med LMP3, men så må vi se, om jeg kan det. Men tak, fordi I så med. Hej hej.